Ligesom vi så under eksponentiel vækst, hvor vi kunne bestemme halveringskonstanten og fordoblingskonstanten, altså den tilvækst i x-værdierne, som enten resulterede i den halve eller den dobbelte funktionsværdi. Ligeledes skal vi nu her under potensfunktioner se, at de har en særlig egenskab. Hvis vi kigger helt tilbage, så galt der, at vi for lineær vækst gik en bestemt enhed ud af x-aksen, og dertil knyttede en bestemt enhed op af anden aksen. Så hver gang vi eksempelvis gik 2 ud, så gik vi 6 op, eller 1 ud og 3 op, osv. Da vi havde eksponentiel vækst, så gik vi en bestemt enhed ud, og en bestemt procent op af anden aksen. Eksempelvis 1 ud og 25% op, altså vi gangede med en faktor 1,25 på anden aksen. Her skal vi se, at vi går en vis procent ud, eller en vis faktor ud, og en vis procent op, eller at vi ganger med en bestemt faktor. Så det vi skal vise lige om lidt, det er, at en funktion stiger eller falder med en bestemt faktor k i ate, hver gang x-værdien stiger eller falder med en faktor k. Vores udgangspunkt det er billedet heroppe, som siger, at hvis vi har vores udgangspunkt med x1, så har vi dertil en fx1-værdi. Hvis vi dermed ganger et faktor k på vores x1-værdi, så vi havner i x2, altså k gange x1, så får vi der en tilsvarende fx2-værdi, som vi nu skal vise er det samme som k i ate gange fx1. Til at vise den her sætning, der har vi nu, at vi til x1 hører fx1. Det så vi herover. Og fx1 kan jo, eftersom det er en potensfunktion, skrives som b gange x1 i ate, altså x1 ind på x's plads. Vi gør nu det igen, at vi lader x1 stige med en faktor k. Det vil sige, at vi har, at x2 bliver lige med k gange x1. Og så kan vi bestemme den dertil svarende funktionsværdi, altså fx2. Jamen, x2 var jo lige med k gange x1. Så hvis vi sætter den viden ind på denne plads, så får vi, at vi har f af k gange x1. Vi ved jo godt alle sammen, at alt, hvad der står inde i parentes, skal ind på x's plads i vores funktionsværdi, eller vores funktionsudtryk. Så den ryger ind på x's plads. Derved kommer det til at stå b gange k gange x1 i ate. Og så har vi en potensregneregel, som siger, at hvis vi har en parentes i ate, hvor vi indeni har et produkt, så er det hver faktor, der skal i ate. Så ud af det, der kommer der b gange k i ate gange x1 i ate. Og da faktorernes orden er lige meget, så kunne vi skrive det som k i ate gange b gange x1 i ate. Og så kan vi jo se, at det, der står her til sidst, det er jo rent faktisk er det samme som det, der står heroppe. B gange x1 i ate. Og det var altså lige med fx1. Så hvis vi erstatter denne her med fx1, så får vi, at vores fx2 nu er lige med k i ate gange fx1. Og hermed har vi så vist, at når vores x-værdi øges med en faktor k, så øges vores funktionsværdi med en faktor k i ate. Og hvis vi her husker på, at denne her faktor kan betragtes som fremskrivningsfaktor, så kan vi jo trække et tal fra og gange med 100, og så har vi det i procent, hvor meget den øges med.